Velkommen til denne instruktionsvideo om Sundhedsmappen.dk. Mit navn er Marie Mortensen. Jeg er projektkoordinator for Sundhedsmappen og Ph.D.-studerende. For at vise jer, hvordan Sundhedsmappen virker, vil jeg nu logge ind på demoversionen af Sundhedsmappen, der hedder www.demo-sundhedsmappen.dk. Hvis I ikke allerede er oprettet som bruger af Sundhedsmappen, kan I sende en e-mail til mig på mm@dce.au.dk, og jeg vil oprette jer både på Sundhedsmappen.dk og på demoversionen. Man logger ind på demoversionen, og første gang I er logget ind, skal I godkende en aftale om databehandling. Herefter møder I en velkomstside, hvor I også har mulighed for at se en informationspjece til patienten, som I kan printe og udlevere. Jeg vil nu vise jer, hvordan I opretter en ny patient. I indtaster CPR-nummer. Patientens navn. Mobilnummer. I angiver, hvorvidt patienten skal modtage en påmindelse, når det er tid til at udfylde endnu et skema. I vælger, hvilket skema I vil udfylde sammen med patienten. Er det et angst, depression eller hjemmeblodtryksskema? Og systemet genererer nu et brugernavn og et kodeord til patienten. Dette sendes automatisk til patientens mobiltelefonnummer eller e-mail, afhængigt af, hvad der er valgt. Når I så har oprettet patienten, så får I 3 valgmuligheder under Se enkelt patient. I kan udfylde et skema sammen med patienten. I kan se tidligere udfyldte skemaer. I kan afslutte eller tilføje et andet skema. Første gang i konsultationen vælger jeg så at udfylde MDI-depressionsskemaet sammen med patienten. Når patienten har udfyldt hele MDI-skemaet, kommer der en samlet score og en sværhedsgrad. Jeg kan nu under Se enkelt patient søge tidligere patienter frem. Hvis jeg vælger Mike her, så får jeg de skemaer, han har udfyldt tidligere 8 depressionsskemaer. Jeg kan så klikke på skemaerne og faktisk få præsenteret hans besvarelser af hver enkelt af de 8 skemaer. Ved at skifte på datoen heroppe kan jeg finde besvarelserne langt tilbage, og jeg kan både se hans sværhedsgrad, ICD-10-diagnosen og hvad han har svaret på de enkelte spørgsmål. Jeg har også mulighed for at se en grafisk fremstilling af hans besvarelser. Den sidste bjælke, jeg vil vise jer, det er den, der hedder statistik. Den indeholder muligheden for at sammenligne sin egen praksis med andre praksis. Man kan se, hvor mange tilmeldte der er i alt, og hvor mange patienter der er i de forskellige praksis. Man kan se sin egen praksis, hvem der har udfyldt depressionsskemaer, angstskemaer og sammenholde de her tal. Jeg vil nu logge ud af demo-praksisversionen og logge ind med det patient-ID, jeg netop har oprettet, for at vise jer, hvordan patienten selv kan gå ind og udfylde et skema, et depressionsskema eller hjemmeblodtryksskema hjemmefra. Når patienten logger ind, kan man se sit forløb som patient, og hvis det var gået 14 dage siden det første skema bare var udfyldt, var der også mulighed for at udfylde endnu et skema, som så vil ryge direkte ind i lægens system. Det var alt, jeg havde lyst til at vise jer om ganske kort, hvordan man bruger Sundhedsmappen. I er selvfølgelig velkommen til at kontakte mig med spørgsmål.